Hyggehjørnet på Smil TV Aarhus. Hej og velkommen til Hyggehjørnet her på Smil TV Aarhus. Din hverdag i dag, Jakob Aakjær Bang. Og i dag kommer det til at handle om den her, min el-kabine-scooter, som jeg står ved. Og jeg skal nemlig ud og køre i den. Så følg med i den her video og se, hvad jeg kan fortælle om den her bassedreng. Eller el-kabine-scooter hedder det. Men til med her alligevel. Her ser vi min el-kabine-scooter, en Urban fra Lindebjerg, som jeg har så fået sat en stream på, hvor der står Smil til Aarhus. Lige smutte over og se, hvordan den ser ud foran her. Den ser fin ud. Den har lidt skrammer. Men ellers kørte den fint. Og jeg kan lige se, hvordan den så ud indvendigt om lidt, når jeg sætter mig ind. Nå, nu sidder jeg i min kabinescooter. Den her, den kører 25 km i timen og kan køre 50 km på en ladning. Og det her lille kamera her, det er bakkameraet. Og når nu jeg tænder for, så kan I se, der sker noget. Yes. Og hvis jeg nu trykker på den her, det betyder bak, så kan I se, så kommer noget på skærmen. Det er så R, der for bak. Nu kigger vi lige her, hvor jeg trykker. Her, det er jo for fremad. N, det er for almindelig, bare den står og ikke kommer nogen steder. Så er der vinduesviskeren. I kan se her. Og her, det er så, hvor vi sprøjter vand op. Så er der den her fra kold luft og varm luft. Så varm luft. Så er der lysene for langt og for normalt lys. Og her, det er for, at man vinker den ene vej, og så den anden vej. Og så kan den køre med katastrofeblink. Det gør vi. Først der er katastrofeblink. Yes. Og så er der håndbremserne. Jeg sidder her, som er bremser. Der. Så er der hornet. Og det her, det er også til lys. Langt og kort. Så ja, det er sådan, hvad den kan. Og så er der jo elektriske vinduer. Den hopper ned. Og så hvis man skal rykke sædet også, så skal man trække. Men nu kan I lige se, hvordan det ser ud bagom. Det er en ekstra sæde, der er deromme, så der kan sidde 2 i den.
Den hvide dut her, det er når man skal hælde spritvæske i. Der sidder en dunk her nedenunder, som så sørger for at sprøjte vandet op på eller på forruden. Så ja, og så er der jo radioen hernede. Den er FM radio. Og der er musik. Når man trykker der, så kan man finde nogle kanaler. Slukker jeg lige her. Og så kan der komme USB-stik, så man kan lade sin telefon op. Så det er meget smart. Så jamen, jeg vil bare sige tak fordi I så med. Håber I kunne lide videoen. Så det var det, hvad jeg havde for i dag. Vi ses derude næste mandag. Hej. Tak fordi I så med.